Good morning, my internet family. Jeg sidder her i lejligheden i natbukser, og klokken er 2 om eftermiddagen. Jeg sidder og får ordnet lidt forskellige ting og sager her, men mest af alt bare hygget mig. Jeg har svaret på e-mails, og jeg har fået ordnet lidt forskelligt. Og nu skal jeg ned på lynfabrikken, fordi det var egentlig meningen, at jeg ville sidde og lave bedre sig hjemme hele dagen i dag. Men jeg har glemt min eksterne harddisk, min lessee harddisk nede på lynfabrikken, hvor der ligger noget footage på, som jeg ikke har fået ind til cloud. Så det skal jeg lige ned og hente nu. Og så tror jeg bare, at jeg bliver dernede og laver bedre sig til sent i aften. Så der skal laves business i dag, og så skal der måske lige optages en monolog-podcast nede på lynfabrikken. Let's do it. Jeg er lige kommet ned på lynfabrikken, og nu skal jeg lige have sat computeren lige til at stå og lave noget backup. Nu skal lige sende noget data ud i skyen, som jeg så ikke lå der. Så mens den ligger det, får jeg lige kaffe sammen med Christian. Skål. Jamen, det er fedt lav. Du har lavet en god en. Ja. Og til jer, som er totalt ligeglade med kamera-ting, og hvordan man optager, og hvordan man synkroniserer sådan her, så tænker jeg bare lige, altså, skip lige et minut frem i det her, fordi I kommer til at røvkede jer ellers. Team Internet Family, jeg sidder og laver det vilde, vilde crunch på den her mini-dokumentar. Kæft mand, den bliver god. Jeg havde mine sådan bange anelser om, det rå footage, jeg havde fået, om de holdt standarden og sådan noget her, men det viser sig åbenbart, at den coaching, jeg har givet Nina, som har filmet alt det her, den har været spot on, fordi hun har virkelig, virkelig gjort sig umage med at lave noget nice footage, fordi jeg gav hende sådan en her med derned, ikke lige min, men en anden en af dem, og hun har så filmet en hel masse ting dernede, som jeg nu kan bruge, mens jeg sidder og redigerer. Det er nice. Lidt teknisk information. Når man sidder og redigerer et større projekt, så er der jo virkelig meget footage. Altså uhyggelig meget footage. Og der er en struktur alt, når man sidder og laver videoredigering. Fordi ellers så kører man rigtig hurtigt sur i det. Fordi hvor ligger ens content? Hvor fanden alle de her ting. Så når jeg sidder og laver en stor opgave, så skal I prøve at se her, hvordan jeg sorterer det hele. Det er på ingen måde rocket science det her, fordi som I kan se her, så har jeg det, der hedder heroppe, det hedder Wowcast footage. Det er alt det footage, som hun har taget. Det her, det er interviewet, jeg lavede med Nina. Det her, det er musik, det er lyd, det vil sige, det er rå lyd optaget med en optager, f.eks. en Zoom. Det her, det er de sekvenser. Det her, det er det tekst, jeg har skrevet, som ligger på som overlay. Og det her, det er nested content. Den her, den kan jeg ikke forklare, for det tror jeg simpelthen ikke, I ved, hvad er. Så når man har lavet alle de forskellige mapper, hvor der står et eller andet på, så kan I prøve at se her, fordi så kan I se, hvor meget footage der er, og hvis det lå ud over alt inde i ens projektmappe, så har man man har likvideret sig selv. Så for eksempel, når jeg åbner den, der hedder Wowcast footage, så er der jo altså så meget footage, og det er bare fra hendes lille kamera af. Så når man åbner for interviewet, så er der så meget footage her. Det ligner måske ikke ret meget, men alle klippene her, de varer 5-8 minutter nærmest hver eneste gang.
Fordi så tager man noget om, og så gør man nogle forskellige ting og sager. Så er der musik, det er musik, jeg har fundet, der skal bruges. Og så til alt interviewet herop, der har jeg jo synkroniseret lyd og billede. Det her, det hedder en Zoom Handy Recorder. Det hedder en H6, den her. Og den kan man bruge til at optage real lyd, man kan bruge den til at optage interviews, man kan optage podcasts, men man kan alt muligt fancy. Men hvad gør man så, når man har optaget lyd på et kamera og på sådan en her? Det man gør, det er, at man sørger for at lægge optageren ned, tryk på optag, og så klapper man 3 gange. Og hvorfor gør man så det? Det skal I prøve at se her. Det gør man, fordi at så ser ens waveform ud som følgende her. Det, som I skal lægge mærke til her, det er det her. Det grønne her, det er zoomen. Det blå her, det er for min 5D. Og i og med, at man synkroniserer det sådan her, så skal man bare lægge dem under hinanden, få det til at passe efter bedste evne. Og det her, det passer lige på fissehåret, hvad jeg vil sige. Gør det alligevel. Så markerer man begge to, så grupper man dem, og så har du faktisk synkroniseret hele den her. Så kan du klippe og gøre, som du plejer. Det er super simpelt at synkronisere lyd. Jeg troede, det var raketvidenskab, dengang jeg startede med at lave det, men det er det overhovedet ikke. Det giver bare så meget mening. Jeg var nødt til lige op og se, om jeg kan hustle mig til en kop kaffe heroppe i caféen. Klokken er godt nok en time over lukketid. Fanden min jakke. Jeg har virkelig brug for noget lige nu. Jeg har virkelig brug for sådan en koffe i. Har du kaffe? Så er resten af dagen reddet. Ja, det er det virkelig. Okay. Tusind tak, Laura. Det var jeg synes altid, det lyder som om, at han gaber, når han synger. Jamen, han har sådan helt egen lyd. Det har han virkelig. Okay, okay, okay. Det er satme vigtigt, det her. Okay, jeg kan ikke nok godt gøre det her samtidig. Oh. Satan, Team Family. Klokken den er 8:08 lige nu, og jeg skal hjem og sove nu. Jeg kan godt mærke, at jeg kan fandme ikke mere. Jeg er næsten i mål. Men jeg kan ikke nå det nu. Jeg mangler noget footage til at dække det sidste ind. Og det ved jeg, at organisationen har. Jeg har bare ikke fået det endnu. Så jeg kommer ikke længere nu. Som heller kom hjem. Og jeg tror også i samme ombæring, at jeg vil sige tusind tak, fordi I ser med til vlog i dag. Det er bare straight up bills i øjeblikket. Der skal bare nås så meget. Så det er jo en god form for stress, og det er en god form for bills. Det er jo ikke det der røvsyge noget der, som jeg var fanget i for 1,5 år siden. Lad dansen. Så jeg vil lukke ned nu. Kan I have det awesome? Og jeg skal lige huske at sige til allersidst, få lige sendt nogle timelapses. Jeg har modtaget nogle fede nogen her på det sidste. Men jeg er også ved at løbe en lille smule tør. Så får du lige fyrt nogle timelapses afsted. Kom ud og sæt jeres iPhone udenfor, eller jeres Android-telefon, og så få lavet nogle lapses. Jeg fik jo fucking 4K timelapses og alle mulige af jer her. Så kom lige i gang, team. Vi ses i morgen. This could be the start of something new. Maybe I could brighten up your days, filled with skies so blue. And on cold nights, I'll make the soul shine bright through your body with the brand new feeling, so hold tight. And honestly, I thought that I was passing through. That night that I met you at the party, got your math, didn't regard it as something that I tried to pursue. My life is funny that way. I guess it's good times for a change, 'cause